Som klatrer skal jeg både have styr på teknikken og sikkerheden. Det samme gælder for mit job som blikkenslager. Her arbejder jeg på byens tage og facader og kombinerer klassisk håndværk med moderne teknik og materialer. Vi bruger moderne tekniske hjælpemidler som iPads og CNC-maskiner, men de håndværksmæssige finesser bliver til ude på byggepladserne. Vil du være med til at føre vores stolte traditioner videre og sætte dit præg på fremtidens energieffektive byggeri, så se mere på bliblikkenslager.dk.